Babymos eller den værste YouTuber, du har kendt? Babymos eller fortæl din adresse? Babymos eller det grimmeste billede, du har af dig? Der er mange, altså... Jeg har nogen, tror jeg. Men der er så mange... Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal vise det, fordi der er ikke nogen, der har printet ud. Okay, jeg kan ikke sige det jo. Men jeg har... Så drik. Nej, for jeg har nogen. Det er vel også et svar. Okay, hun har nogen. Babymos eller fortæl, hvem du hader allermest fra din klasse? Ej, det kan jeg jo ikke. Bare tag lidt. Og så drik med det samme. Og så drik. Babymos eller en, du hader fra skolen? Babymos eller fortæl, hvem din allerbedste ven er? Ej. Min veninde Annabelle. Ja, det er sgu lige meget. Babymos eller fortæl din bedste ven? Ja. Eller fortæl, hvem Jeg din ved ikke, bedste om ven jeg gerne må er. sige navnet på den ene. Okay, jeg siger alligevel. Altså en, der hedder Emma, hun har været med på min YouTube-kanal. Og så er der en, der hedder Malu. Men hun må ikke være på YouTube, og jeg ved heller ikke, om jeg må fortælle hendes navn, men nu har jeg gjort det. Så Og det så er en, der hedder Kaja. Og ja. godt. Good girl. Ja. Okay, vi kunne altså ikke lige hurtigt huske, hvem vi nåede til, men ja. Nu siger vi bare lige hurtigt, det er mig, der spørger Silke, så ja. Babymos eller fortæl, hvem din kæreste er? Okay, du får lige lov til at tænke. Okay, ja, hun har tænket. Så, ja. En, der hedder Noah. Okay, Babymos eller skriv et hjerte til din kæreste på din iPad. Okay, så gør det. Okay. Færdig bombasta. Babymos eller send et hjerte til din kæreste. Det gør jeg nu. Så, vi ses!